Just a little bit on the bathroom. Nå, vi skal have Karsten herhen i studiet. Vi skal have Karsten herhen i studiet, og han skal fortælle os en masse lækre ting, som vi skal bruge til lidt inspiration. Så her kommer Karsten. Velkommen, Karsten. Bare kom ind. Karsten. Jeg skal på toilet. Så kom her. Så bare pisse i bukserne. Okay. Fy for den lille. Du har optaget, ikke? Ja. Eller gør. Ja, du gør. Nå. Men her, det var altså også lige en joke. Så her kommer Preben ind i studiet. Her kommer Preben! Preben! Kom fucking indenfor! Fucking smuldehøn, mand! Preben! Kom! Preben! Kom! Og jeg gik. Velkommen til dig, Preben. Hvad er du? Jeg er sådan en, der kan lave ansigter, hvor jeg kan... Jeg synes faktisk også, det er meget lækkert. Ja. Jamen... Hjælp mig her! Hjælp mig! Nå. Skal vi komme videre? Er det det? Ja. Og den lærte, der kan lave mig om til nogle forskellige ansigter. Og jeg har tænkt mig at lave mig om til latterklag. Og det er nogle gange ret svært at komme ud af den igen. Så var jeg lige ved at blive bange for, at jeg ikke kunne få det af igen. Så derfor prøver jeg at lave en meget vred en nu. Det var det. Andet har jeg ikke at sige til mit forsvar. Jeg stopper blinken. Velkommen tilbage i... er vi direkte i Emils hjørne. I dag der vil vi gerne snakke om alvorlige ting, om folks alvorlige ting og samvær. Så vi har fået en ind i studiet om at fortælle noget om dem selv. Ja, det kan jeg regne med. Så derfor kommer hvad sagde du, han hed? Bobby. Så derfor kommer Bobby herinde i studiet. Velkommen til Bobby. Bobby! Bobby, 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 Bobby. Bobby! Jeg vil se din Bobby. Og Bobby, han kommer her på Bob. Bobby! Ja, der kommer Bobby ind i billedet. Bobby! Okay, så laver jeg noget Bobby for jer. Hvad med Bobby? Må jeg låne de briller der? Tak skal du have. De passer perfekt til musik. Prøv at se, når jeg tager dem på, så bliver jeg rigtig glad. Hej. Jeg er glad. Jeg er glad. Jeg er glad. Jeg tror ikke. No, I'm very mad.
har lige lidt tekniske problemer her. Så vi vender tilbage efter en